Mit navn det er Manu Seren, og jeg er ambassadør for Depression Sucks. Jeg er ambassadør, fordi jeg mener, at der er for meget lukkethed og tabuisering omkring depression. Du kan også være med til at kæmpe for meget mere åbenhed. Lige om lidt så vil jeg fortælle omkring min beretning, når det handler om depression. For rigtig mange år siden, da jeg var ung, efter en lang periode med stress og alle mulige andre belastninger, der blev jeg ramt af en depression. Det kom fuldstændig bag på mig, og det, der kom mest bag på mig, det var, at netop jeg overhovedet kunne blive ramt af en depression. Det har jeg slet ikke set komme på nogen som helst måde. Det er noget af det mest frygtelige, jeg nogensinde har været ude for, og jeg har det sådan, jeg vil aldrig ønske, at det kunne ske for nogen som helst. Men det skete, og noget af det, der fik mig igennem det voldsomme forløb, netop at falde ned i et kæmpe stort sort hul, det var, at jeg havde nogen at snakke med. Og nogle af dem, som tog hånd om mig, det var netop mine arbejdskollegaer, som kunne se de første tegn allerede, da jeg begyndte at udvise tristhed, udvise en indadlukkethed, udvise lidt melankoli. Og det, der var så fantastisk, det var, at de satte sig ned og spurgte mig, og turde spørge mig, hvad er det, der er galt? Og fik mig ind på sporet af, hvad jeg egentlig fejlede. Den hjælp, den har været uvurderlig for mig, og det var lige præcis det, der var med til at få mig igennem det frygtelige forløb.